1, 2, 3, nu! Hej så alle sammen. Hej så! Og velkommen til den nyeste serie. Buddha-ekspeditionen. Buddha-ekspeditionen! Eller Minecraft-ekspeditionen. Nej, Buddha-ekspeditionen. I Minecraft. I Minecraft. Okay. Og vi har intet på os. Dr. Så prøver jeg at se, om jeg kan finde nogle dyr. Ja. For det vi spiller på normal. Jeg vil fandme normal. Ja. Der er 2 grise. Gris. Kom her, gris, Sebastian. Ja, det. Hvad giver en gris gange 2? Det er spørgsmål til i dag. Det er et spørgsmål. Hvad giver 2 grise? Gange 1 gris. Hvad giver 2 grise gange 1 gris? Det ved jeg ikke. Det giver 2 grise. 2 grise. Jonas. Matematik. Du Du kan ikke sige det. Du kan ikke sige det. Matematik. Det er kun mig, der kan det. Så. Hvor skal vi lave vores hus til? Matematik. Skal vi lave det her? Skal det ikke bare være ud af Oakwood? Jo, det Bare er ud det. af Oakwood. Ellers skal vi mine en. Et hus? Nej, vi skal fandme ikke mine et hus. Hvorfor Jonas? Kan ikke bare lave et hus? Kan ikke bare lave et her? Ellers så må det må jo ikke være sjovt at bo i et bjerg. Vel? Okay, men vi skal altså ikke bo her, synes jeg. Hvorfor ikke? Jeg har fundet en gris. Det er ikke sjovt. En gris. Jeg har Og ikke- en jeg har hest. ikke noget Og jeg har faktisk fundet 2 grise. Jeg har også brug for mad. Jeg har mistet 300 gram. Jeg har allerede mistet 2. Hvad fik jeg ud af Super nok back. Jeg fik intet ud af grisen. Og jeg tog min gris, så mistede 2,5. Hej. 3,5. Hej. Jeg er bøf. Mm. Kill. Prøv lige lidt. Open. Hvis jeg rider på den imens. Kan du ikke? Prøv at du sætte dig op på den. Stå stille, hest. Ups. Dumme hest. Dumme hest. Det er noget, du fortjener. Ja, den er fandme dumt, den her hest. Dø, fordi vi får mad og læder. Vi får læder for dig, vist. Rip hest. Prøv at se mig. Okay, vi kan godt bo inde i et bjerg. Vi kan godt bo inde i et hus. Det var lige mig. Jeg får bare intet ud af de dumme gris. Jeg fik en. Nu er jeg sulten. Nu er jeg lige blevet mæt. Men jeg synes bare ikke, vi skal bo her. Vi skal ud på ekspedition. Nej, kan vi gå til hus? Jeg er ligeglad med at tage skade. Okay, kom nu. For jeg skal finde et husplads. Det er noget, jeg har valgt. Jeg ved, hvor vi skal bo. Godt. God nyhed. Jeg tænker, vi skal bo lige her. Er der ikke pænt? Og vi har en... Nej, vi har ikke noget. Vi skal bo lige her. Jeg ved, hvor du er henne. Jeg er lige her. Go. Jeg begynder også lige her og flette området ud. Der var virkelig Vi skal flot sommer med bo alle her. blomster. Ja, Også flot med alle de blomster. Der er henne ved den her ko her. ja, det er også derfor, Måske at der det er er næsten alle dens venner, der er døde her. Ja, Nu det er den er også død. Jeg lægger lige en lille blomst til den. Den skal altså have en flot blomst. Ko. mig kalder man for gravmanden, fordi jeg kommer og tager alle deres ting. Rip ko. Rip hest. Rip ko. Rip brun hest. Rip ko.
Ja, jeg Der er mange dyr. Jeg er level 1. Jeg er ikke. Det er jeg sur over. Yay, jeg fik 2. Jeg fik bøf. Bif. Hvorfor synes du overhovedet, grisebøf det er bedre end kobøf? Det er det. Bacon er meget bedre. Nej. I dag skal vi afskrive til bacon. Den sødeste gris, jeg nogensinde Okay, har. der er et spørgsmål. Jeg har fundet dagens spørgsmål i dag. Hvad synes I? Hvad kan I bedst lide? Kobøf eller grisebøf? Alle svarer selvfølgelig grisebøf. Altså i Minecraft. Grisebøf. Kobøf. God bøf. Så Færdigt. det må I gerne skrive i kommentaren. Nej, Hvad er bedst at lide? hvad for noget kød synes I smager bedst? Okay. Ja, hvad for noget kød Minecraft. synes I, der smager bedst Minecraft. i Minecraft? Ja. Det er dagens spørgsmål. Jeg skal faktisk kigge noget. Hvad skal vi bygge? Hvor skal vi bygge den? Skal bare være lige her. Så bygger jeg sådan en her pæl op her. Som I kan se. Sådan. Så er det en god pæl der. Jeg skal have noget mere jord til at bygge den her gode statue. Kan du ikke se, hvad det skal ligne? Nej. Kan du ikke? Nej, Niels. Ja, hvordan? Jonas, hvad forstår du små børn, der sidder og ser det her? Ja, så er du lidt på den. Jonas på den. Og hvis I ved, hvad en enis er, så hvis I tager ed væk med et p. Hvis vi bytter ed ud med et p, så ved I, hvad det er. En enis er nemlig en penis. Og det må I gætte jer frem til. Jeg har overhovedet ikke lige sagt det. Ingen så det her, som jeg har lavet. Og ingen hørte lige, hvad Axel sagde. Nej. I stedet for så laver vi sådan en ring. I stedet for så laver Jonas, Jonas sidder ret Grønne skal vise dig, at så sidder de sådan og graver og skjorten sådan her. Og så sidder de sådan og hakker sådan her. Og så sidder de sådan her, fordi så Jonas sidder med fingrene. Og så sidder de sådan og hakker i væggen sådan her. For grine. Så sidder de sådan her, Jonas. Og så er de sådan og hakker i væggen sådan her. Sådan. Så er de sådan hakker i væggene. Så skal jeg bare lige have 2 blokke mere. Så bliver min statue færdig. Nej. 3 mere. Jeg tænker, vi skal bygge huset her. Ja, men jeg... Vi starter lige med dødt. Nej, det er min skulptur. Jeg kan ikke se, hvad det er en skulptur det er. Nej, Jonas, stop nu med det der. Yes. For en clown, Jonas. Sådan. Jeg laver et dirty hus. Men den skulptur... Et dirty hus. Dirty blondine. Nej, hvorfor fanden laver vi et dirthus? Bare lige til at starte med sådan Vi lidt. skal mere kigge på den flotte statue. Den er fucking grim. Nej, jeg synes stadigvæk, den er pæn. Hvad er det for et bedehus? Ja, Så sætter vi crafting table ned i gulvet. Ja. God idé, Jonas. Vi skal også have noget mad til at gå med. Der er lys. Jeg kan se lyset. Første måde at dø på. Lava! Nej, Axel, det er Der er også gerne kul. ja. Og kul. Okay. Ved du, hvad der også er? Der er masser af enis. Nej, stop nu. Hvis jeg havde en knockback-pind lige nu, hvad tror du, du havde ligget? Op ved Gud. Nej, Op i himlen. i lava. Nej, op i himlen. Op i himlen. Gør vi den her. Nu laver vi den her. Jeg går så lige ind og kigger på noget.
Hvem er det? Ukendt nummer. Nå, det var en af dem. Domæn. Som Axel ikke ved, hvem der. Ej, Axel, jeg gravede mig lige præcis ned i et eller andet sted, og så gravede jeg mig ned til kul. Okay, men Jonas, kan du ikke lige... hvad hedder det nu? Vi skal snart til at se, hvor jeg er. Det er bare allerede første episode. Ja. Allerede. Ja, jeg tror faktisk, vi skal sige bye nu. Okay, men først så... Slutter vi af her i vores hus. Det var smukt. Ja, så slutter vi af lige her. Hvorfor gik du ud? Jeg gik ikke ud. Jo, du har ikke sat sig Så sig hej hej, Helene. Hej. Farvel. Jeg er rigtig ked af det. Farvel.